Oi! Ham skal vi da lige tale med ham der, hvordan fanden er det, han kører? Ja. Goddag, goddag den her. Goddag. Åh, lige ved at tage den dernede, hva'? Ja. Jeg kører ikke så meget i den, og det er et vildt dyr, jo, altså. Det skal jeg love for. Det er ellers en fin vogn. Ja, den er lige, så det er ikke engang min, jo. Nå, nej, men altså, den kan heller ikke være helt billig at lease. Nej, den koster vel 135.000 om dagen. Fy for pokker. Nå, skal vi starte med et kørekort? Ja. Jeg har det vel lige. Ham har du taget mange gange, ja. Vi tager ham ikke for noget, når vi tjekker bare, hvis han har et kørekort. Ja, det var så lige mindre uheldigt. Ja, det er ikke nødvendigt. Der. Ja, det skal jeg da overfor. Det bliver konen fandme ikke glad for. Ej, for helvede. Hvad hun ikke ser, har hun ikke undlag, som man siger. En John Shelby. Yes, det er mig. Det er dig. Godt, John. Jamen, kørekortet, det ser fint ud. Ja. Godt, jamen altså, der havde sådan set ikke andet. Jeg skulle bare lige tjekke, at du havde kørekortet, så skulle jeg lige høre, hvad det gik ud på, det der. Men jamen, jeg ved, at køre de der superbiler der, det er ikke det nemmeste. Ja, jeg tror, at skal ned og aflevere den hjem snart. Du får lige kørekortet igen der. Tak for det. Velbekomme. Så kør forsigtigt, ikke? Lidt mindre tryk på speederen, ikke? Ja. Det er godt. Så må du køre forsigtigt og få så god aften. Jep, ja, lige må du. Tak skal du have. Redigeringen bliver ikke nødvendigvis med. Er du sindssygt, han kører stærkt. Redigeringen bliver ikke nødvendigvis med at være gratis. Bum. 175 km i timen. Til vores mekaniker der. Den var grim. God aften, det er færdselspolitiet. Ja, det kan jeg se. Vi har lidt travlt, kan jeg se. Ja, det haster. Har du et kørekort, jeg må se? Yes. Det har jeg. Sådan der. Tak skal du have. Anthony Lopez. Korrekt. Yes. Anthony, du bliver sigtet for at køre 175 km i timen i en 130-zone. Du har selvfølgelig pligt til at udtale dig til politiet. Har du ret til en advokat, men jeg skal høre, om du kan erkende sigtelserne. Og det kan jeg ikke. Det kan du ikke. Okay. Du har sådan set også mulighed for at få en advokat. Det står der frit til. Det gider jeg sgu ikke. Nej. Anthony, er du kendt yderligere politiet for andet? Nej. Tænker jeg ikke, nej. Nej. Det tjekker vi lige op på. Du kan bare sætte dig tilbage i dit køretøj, eller blive stående her. Det er sådan set op til dig selv. Bare lige pas på trafikken der. Så er jeg ved dig lige en øjeblik. Yes, jamen jeg venter. Det er fint. Vi skriver Anthony Lopez. 175 km i timen. I 130 km i zone. Nummer 75, så trækker vi 3 fra. Det vil sige 172 i en 130 zone. Det er en betinget frakendelse af kørekortet. Jeg står lige her. Jeg blev lige hurtigt stoppet på tid, men... Jeg ved da lige om... Ja, det kan jeg ikke. Yes. Okay. Nå, Anthony, nu skal du høre her. Yes. Der blev trukket 3 km i timen fra, på grund af deviation i måleudstyret. Så når vi ryger ned på 172 km i timen i 130-zonen. Det giver en bøde på 4.500 kr. Og en betinget frakendelse af kørekortet.
Det vil sige, at du må gerne fortsætte med at køre herfra, men du skal om til en orienterende køreprøve. Så det var lige... Det var heldigt. Det var 32% for hurtigt, så ikke meget hurtigt, og så var Pape sgu røget i den her omgang. Okay. Jeg skriver lige her, at vi har talt sammen i dag, og du ikke kan erkende. Yes. Sådan der. Og får du lidt skrivelsen her. Yep. Hvis du vælger at betale bøden, når den kommer på din e-boks, så bliver det anslået som, at du erkender. Du har selvfølgelig ikke ret til, ikke pligt til at erkende her på stedet. Du har også mulighed for at tage sagen for en advokat eller en dommer. Yes. Hvis det er. Men skrivelsen kommer fra os i løbet af et par dage i din e-boks. Ja. Og så er der ikke så meget andet at gøre, når I kører forsigtigt herfra. Og får så god aften. Jo, tak. Heldig måde. Tak skal du have. Du. Kan jeg få mit kørekort tilbage? Det kan du i hvert fald. Får du her med skud. Tak. God dag. Heldig måde. Der var 17 kroner mere fra Niklas Bak. Kongen er tilbage. Har I savnet mig? Kurve, sådan, kører vi lige med klatten her, men jeg skal bare op tidlig i morgen. Efter sætter en motorcykel op ved Sandy. Er du sent, John kører stærkt? Ja, 10-10, jeg er afgående. Tak for i dag. Kan du følge med? Kan jeg? Han er væltet. Bravo 10-24. Det kunne have taget jer på vej. 10-35 slut. Goddag. Hvad så? Hvad fanden gik det ud på? Hvad mener du? Ja, det der stunt der på motorcyklen. Nå, det er det, jeg kom hernede fra, og så klæder jeg i grusen. Det her, mand. Du kom ikke hernede fra, fordi jeg fulgte efter dig med fuld udrykning deroppe fra. Og det kan ikke være rigtigt. Jeg er lige kommet herfra. Jeg er lige nede og tanke. Jamen, det kan ikke passe. Jeg har været lige røven af dig lige siden, du. Modsat op af vejbanen der på motorvejen, og så hernede for fuld skrald, da du ser mig vende om. Nej, det tror jeg ikke er mig. Jeg kom derfra. Hvis du lige vender dig rundt en gang. Hvorfor skal jeg vende mig rundt? Fordi jeg beder dig om det. Hvad er anholdt det, hvad? Ja, klokken er 22.35, og du er anholdt sigtet for flugt på politiet. Bare 10.35 til 24. Nå. Så vi keder os på lidt. Det første lav nu. Der er ikke nogen specielle årsager. Jeg vil lige rulle rundt ned her. Du ser hvem der var flottest. Det første lav. Er der nogen der er skidt ud over dig, eller hvad er der sket? Nej, jeg blev klar. Skal vi lige tjekke nummerpladen en gang? Jeg ved det ikke, jeg ikke huske. Men det første lav, ja. Den er til, da du skulle danse om juletræet, så. Det er ikke så godt. Har du kørekort for tiden? Lad os prøve at se en gang. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Så skal vi ud og købe bilen, jo. Nej, det er rigtigt. Så er det rigtigt. Det har det. Det er dig, altså. Jeg kan ikke passe det. Det er dig, skud. Ja. Det var din gang, ja. Vasco! April er Leonardo. Hvad søren? Hej, Vlado. Vlado? Nice. Du ligger stadigvæk og kører køretøj, kan jeg se. Det er sgu lang tid, at høre. Nej, jeg gør ej. Hvem ejer af bilen, da du var en af pimp? Hvad? Den har vinde enhed, nej, nej. Hvem ejer af bilen, du var inde og pimpe? Åh, 10-20 er positiv. Vi har lige trafikstop op. Det gør vi, mor. Og ved vejen mod det hovedet, og det køretøj med fire maskiner med i skidt. Og Fritz, der kan jeg lige oplyse dig, at køretøjet, det står som stjålet, meldt stjålet på Optifitum. Det var også det, jeg havde set. Nå, men har du noget med dit navn på, eller hvad?
kørekort. Skal vi lige være klar på de her bavianer her? Det er tredje gang, vi napper ham her, så vidt jeg ved. Ja. Ben? Ja. Du blev taget i går for at køre første gang. Nu er det anden gang, du kører en kørekort. Ja, det er helt ordentligt. Nej, den anden ting det er, at det er en køretøj, du kører rundt i, mens stjålet. Så det ved jeg ikke lige, hvad du vil sige til. Er det, så ikke din mor, der ejer den. Mhm. What? What? Seriøst? Altså, kommer det som overraskelse eller hvad? Ja, det gør det faktisk lidt. At min mor har været stjålet. Nå. Jamen. Det har hun jo. Har din mor et... Det ved jeg ikke. Nej. Det er bare... Det giver ikke nogen mening. Du siger det ene, ja. Så det er sådan set ikke op. Det er sådan set op. Har du brug for assistance her fra Bravo 24? Ja, lige rundt vinduet. Vi kan høre, hvad de siger, eller hvad? Hvis du... Hvor er du henne, Bravo 24? Så kan jeg ringe til en. Så hvis hun ikke svarer, så er det jo... Omkring en leasing ved en tøjforhandler. Ja. Hvad satan? Hvad fanden sker der? Well, that escalated quickly.